Så er vi i gang der i hvert fald. Got to be together. We got to be together. Got to be together. Got to be together. Så bitches. Hvad så, mand? Det er godt. Og du vil være forpustet, Victor? Ja, det er jeg. Så lige nu der er jeg ude og filme musikvideo. Med de her flotte fyre. Vinker. Hej. Vi er Stagecoach Mary, eller den fedeste halvdel af dem. Og de to bedste instrumenter er det. Yes. Jeg hedder Simon. Jeg hedder Mathias. De er virkelig akavet begge to. Og der har vi Victor, som er stjernen i den her musikvideo. Det bliver fucking godt. Ses derude. Skal vi filme det herinde? Det er Mathias' gamle værelse. Det kan man godt se. Peter Plys, han hænger på væggen. Så er Simon gået i seng. Godnat. Og sov godt. Godnat. Det er fucked up det her. Der er lidt Sådan. Du tænker en kop kaffe eller noget? Og en lille kop, tak. En lille stykke Med kaffe. Et lille stykke kaffe. Det kan jeg. Kaffe. Got to be together. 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 Got to det var den vildeste fest, og det var bare endnu bedre, end vi havde turde håbe på. Det var bare, ja. Jeg kan ikke sige så meget andet, end vi er på vej ned i Gudhjem Havn. Dernede. Hvor er... Vi skal have en is. Man tager ikke på Gudhjem Havn uden at få en is. Så bliver den klippet. Så er vi ved at være der. Her i Gudhjem Havn. Det er givet bag sig.
ved Hammer Fyr, hvor der lige nu er geder. Sidst vi var her, der var der køer.